Gevinsten ved integritet. Hvad er integritet? Integritet er en karakteregenskab, der beskriver, når en person eller en organisation er tro mod sine værdier. Det betyder, at du har et klart billede af, hvad der er vigtigt for dig, og holder fast i det gennem dine handlinger. Og hvad vil det så sige? Det vil sige, at du er tro mod dig selv. Når du lover dig selv noget, så overholder du det. Hvis du beslutter dig for, at du vil gå en tur hver dag, fordi du ved, at det giver dig energi, sundhed, det grounder dig, du får bevæget din led, du får motion, du får frisk luft, så er det det, du gør, og du motiverer dig selv, uanset om du er træt, eller hvordan du har det, eller om det regner, så tager du regntøj på. Det er integritet, når du holder det, du lover over for dig selv. Og hvad sker der, når vi har integritet? Der sker det, at vi styrker vores selvværd, og vores hjerne siger, at de stoler på os, fordi at vi gør det, som vi lover os selv. Og det gør, at vi lever mere helt og fuldendt. Og det gør også, at vi kan nemmere sætte grænser, fordi at vi har tillid til os selv. Og når vi har tillid til os selv, så har vi også tillid til livet, og så tør vi også at stå alene med vores meninger. Vi tør at sige fra og sige nej. Og det er okay, når andre bliver sure på os, fordi vi siger nej. Fordi at vi står ved os selv, og vi gør det i troen på, at det er det rigtige for os at gøre, fordi det er i overensstemmelse med vores værdier. Og det vil sige, at vi bliver en klippe, vi bliver urokkelige, og vi bliver trofaste, ansvarlige. Vi har bedre relationer, fordi vores venner, de ved, hvor de har os, at de kan stole på os, og det samme med familie. Du kender det selv, når du er sammen med mennesker, som svinger, så er de glade, og så er de kede af det, og du skal gå på listefødder, eller glasskår, eller hvad man skal kalde det. Der er ikke noget mere ubehageligt, når man ikke ved, om folk har en god eller en dårlig dag, og hvordan de reagerer. Integritet betyder, at du lytter til dig selv, du har en stærk selvindsigt, du kan tolke dine følelser, dine tanker, lytte til din intuition, du bruger dit mod. Det betyder fuldendt. Og det er så mega vigtigt at lære, og man burde undervise i det i skolen. Så hvis du synes, at du er usikker, så start med at love dig selv nogle små ting, som du ved, du kan overholde. Spis et sundt måltid, morgenmad eller aftensmad, eller lav motion, eller det, som der er vigtigt for dig. Så arbejder du hen imod at styrke dit selvværd. Stå stærkt i dig selv. Og du vil møde mere respekt for andre, fordi når du respekterer dig selv, så er du ligesom et spejl af verden. Så får du også mere respekt for andre af. Så jeg kan ikke anbefale det nok. Integritet, integritet, integritet. Øv dig i det. Og start med at være dig selv tro. Og så kan du nemmere sige fra over for andre. Og
mærke den der styrke power. Og det der med disciplinen, den er altså også vigtigt. Vi er et produkt af vores daglige ritualer. Så tænk over, hvordan dit liv er, hvad du vælger at gøre hver dag, hvordan du vælger at stå ud af sengen, hvad du vælger at tænke på, når du går i seng. Og selvfølgelig, nu skal jeg heller ikke overvælde dig, så du føler, at du skal ændre en hel masse på én gang. Det er fint nok, hvis du kan overskue det og gøre det. Men jeg er helt klart tilhænger af, at man tager baby steps, små skridt, en ting ad gangen. Det, du kan udrette på et år, er så stort, så slet ikke er fantasi til at forestille dig. Så ved at starte i morgen, og så allerede efter 3 uger, så vil du kunne mærke en massiv forskel i dit liv, fordi du hver dag i 3 uger har gjort det, som du har lovet dig selv. Så masser af power til dig. Dyrk din integritet. Vær tro mod dig selv. Respektere dig selv og dine værdier. Og stå stærkt i dig selv, uanset om du er alene med din mening. Så sig det højt og bare vær dig. Der er ikke noget bedre end autentiske mennesker. Det foretrækker vi alle sammen. Det foretrækker du også. Ha' en fantastisk dag.